bolden her. Ronaldo var nede der, og så går de amok der. Crespo helt op og ringe. Her ser vi den. Ja, Cristiano Ronaldo, det er jo til rødt kort. Og det får han altså også, Cristiano Ronaldo. Rødt kort. Fyldt med frustrationer er han. Real Madrid er altså reduceret til 10 mand. Jeg ved ikke, om Maurib tør gå hen og give franskmanden en undskyldning. Nej, det gør han trods alt ikke. Det er han klog nok til. Ja. Ja, det er simpelthen så dumt, det der er MXS. Farvel og tak. 10. gule kort igennem tiden i italiensk fodbold til Philippe MXS. Og er det trist. Ja, det er fuldstændig uacceptabelt. Op og tage kvæl og tab på Maui.